Hej og velkommen til den her uges aktie med Friis. Så har vi endelig Bo med igen, og eftersom han har jo introduceret Higher for Longer, eller at vi skulle diskutere renter her i den her måned i sit månedsskriv, så skal han næsten have lov til at sole sig lidt i det. Det er jo det, der præger markedet, og så er vi selvfølgelig Nvidia, som vi også kommer lidt ind på. Men altså, vi holder det lidt kort i dag, fordi at, der er ingen tvivl om, at vi kan godt diskutere om, hvor kedeligt det her Jackson Hole-møde burde være, men det kommer nok til ligesom at sætte retningen. Så der er ingen grund til at sidde og kloge os alt for meget, før vi måske har de informationer med, så lad os tage det næste uge. Men hvis jeg ligesom skal tage det ind, så fik vi jo en onsdag, hvor markederne steg, og bad news, det er jo lige pludselig var good news. Vi havde ellers blevet enige om, at bad news var bad news, og good news var bad news. Men det var jo de her tyske PMI-tal, og lidt amerikanske aktivitet, men så fik vi jo jobless claims i går og så videre. Det ser jo relativt blødt ud, stadigvæk blød land i USA. Men altså, jeg hæfter mig lidt ved de her europæiske tal, ikke? Og der er også et spørgsmål omkring IFO-tallen, ikke? Altså, jeg ved ikke lige, hvordan vi kunne stige på det den dag, fordi at for mig der synes jeg, at jeg hader det ord, men stagflation for Europa, altså væksten, den er i dørken, og jeg synes ikke rigtig, at inflationen kommer ned. Ikke? Det var det, de fortalte mig, så fair enough, aktien er steget den dag, men jeg synes, det var en ret venlig læsning af de tal. Hvad er vi på vej ud over kanten i Europa? Ja, vi ligger mere, end vi har været et godt stykke tid, vil jeg sige. PMI'erne har jo været svage rigtig, rigtig længe, og specielt de tyske har været rigtig, rigtig dårlige på manufacturing-delen. Og nu ser det ud som om, at det også breder sig til servicesektoren. Så der er ikke rigtig meget at hente. Og man kan sige, at meget af det, som man ligesom har hængt sin hat op på omkring Europa, det har jo ligesom været, at vi skulle have den her rebound i Kina, og at vi skulle have nogle stimuli i Kina, som ligesom kunne sætte gang i noget import og noget efterspørgsel. Men med de meget, meget små rentenedsættelser, vi har fået fra kinesisk side, jamen, så er der jo ikke rigtig noget, der overhovedet tyder på, at de kommer op i gear. Og hvis de ikke kommer op i gear, jamen, så kommer Europa heller ikke nogen vej ind. Så jeg tror, vi kommer til at se et efterår, hvor vi kommer til at se det ene dårlige tal efter det andet. Man kan sige, at IFO-tallene, som vi fik her til formiddag, viser også et markant fald. Og så længe inflationen den er så høj, som den er, og den underliggende inflation i Europa den stadigvæk ligger over 5%, jamen så tror jeg altså ikke, vi får noget hjælp fra ECB på nogen som helst måde. Det kan godt være, at der er nogen, der ændrer holdning til, at de flader lidt ud. Jeg tror stadigvæk, de kommer med en renteforhøjelse yderligere, når vi kommer lidt længere frem. Ja, jeg så det første interview med Bundesbank, den tyske centralbankchef fra Jackson Hole. Der var ikke lige noget, der tydede på, men nu ved jeg godt, det er tyskerne. Det er nok ikke de mest duagtige i ECB der, men der er ikke noget, der tyder på, at de faktisk er på vej til at trække kortet og sige, væksten er for lav. Der er simpelthen for høj kerneinflation i Europa, samtidig med, at vi er på vej ned af kraftigt på vej ned i vækstgear, og sådan set afhængig af Kina, eller den industrielle produktion kommer tilbage i gear, ikke? Og det kan vi alle sammen håbe på, det er ved at ske, og lære cykelbåden ud, men det er svært, og det er svært at tage det kald, ikke? Og derfor kan vi vel sige, at hvad er vores konklusion efterhånden, at nu snakker vi om, at om recession eller ej, det er jo primært USA, ikke? Altså Europa undgår vel ikke en recession her ind i anden halvår. Nej, altså jeg vil sige, at det jeg fokuserer mere og mere på i forhold til, hvad der måske skal trigge, at centralbankerne de ændrer holdning, det er hele den her diskussion omkring Philips-kurven, fordi så længe vi ligger med rekordlav ledighed, og vi ikke rigtig ser nogen tendenser i arbejdsmarkedet i retning af, at det begynder at bløde op, jamen så tror jeg simpelthen ikke, centralbankerne de tør gøre noget som helst, fordi de er bange for, at de begynder at sætte en ny spiral i gang med højere vækst. Og hvis man bare tager sådan noget som USA, jamen altså vi skal ned i en stigning i non-farm payroll på under 100.000, for at det ligesom begynder at sige, okay, så begynder arbejdsmarkedet ligesom at matte af, og der begynder at komme flere ledige til. Og vi ligger jo altså næsten på det dobbelte stadigvæk. Så jeg tror altså, der går et godt stykke tid, før at vi kan få de tendenser i retning, at vi får en udfladning fra centralbankerne, og måske der er en spekulation i, at vi får lavere renter. Ja, der er nogen, der mener, at de stadigvæk skal sætte renterne op i 2024, ikke? For landmåndsindrende renter, vi med sig ikke rentenedsætninger. Nu ved jeg godt, at vi ved det ikke, og det bliver spændende at høre Jackson Hole.
Altså, jeg har haft det sådan lidt, og fair enough, sådan er det jo bare, og det er jo lidt kommet tilbage til. Nu har vi bestemt os for, at hans tale, du ved, det bliver jo ikke drop the mic ligesom sidste år, så skal vi eller så skal vi have det her forfærdelige efterår. Det er jo, altså i realiteten, så er der jo lagt op til, at det skal være det der er star, kedeligt møde, ikke? Altså det der her ligevægtsrenten, hvor høj skal den være? Skal den være en lille bitte smule højere og lidt længere for, at der er en rente, der ikke påvirker økonomien, ikke? Og det er jo bare at lave det på en anden måde, end du lavede for 14 dage siden, ikke? Du sagde, inflation plus noget økonomisk vækst, det er vel cirka det, renten skal være, ikke? Og det er vel også lige ved at nå frem til 1% på jeres start, ikke? 2-2,5 på inflationen, og så skal der være en risikopræmie på, for at holde obligationer med en vis varighed på 1% eller sådan lignende. Du endte på 4,5, og det var jo også der, du endte på, så er det ikke bare nemmere at lytte til det her, frem for at holde det men det er vi jo ikke endnu, og det er jo ligevægtsrenten det her, ikke? Og vi er jo stadigvæk i en opadgående økonomi, og derfor kan renterne jo godt komme op af, og derfor er renterne jo blevet et problem for aktiemarkedet. Og det er jo også blevet et problem, fordi at vi kan ikke rigtig forstå, hvorfor de ikke bider til bolden i obligationsmarkedet. Hver gang vi har været heroppe over, så har jeg lige sagt, og det er derfor, jeg har den der, hvorfor er Tinas død ikke en større trussel, altså du ved, men nu er det måske begyndt at blive det, altså. Men det er også, hvorfor bider vi ikke til bolden på de her obligationer, ikke? 4,3, altså 4,5 eller 5% på nogle renter, det er tidligere der har folk sprunget ind, og der er det jo lidt det her med, at vi har set det her i Japan, vi har set Moody's downgrades osv., der begynder at blive bygget nogle forventninger ind om, at det kan sgu da godt være, at vi skal til 5, ikke? Og derfor byder folk ikke til i samme omfang, og det præger altså aktiemarkedet. Og vi skal jo ligesom have et virkelig, tror jeg, ændres, altså et virkelig stærkt signal om det modsatte fra centralbankerne, og det nægter jeg simpelthen at tro på, at de kommer med Jackson Hole, ikke? Så du ved, om vi kan lide det eller ej, så bliver de her højere renter for længere, og muligheden for, at vi skal arbejde med i femte verden, ikke? Altså, det bliver vel et tema, som kan præge ind her i efteråret, ikke? Er du enig? Uanset, ja, det er Jackson Hole, og så bider vi det sure æble, og hvis vi tog fejl, når der kommer de første pressemeddelelser herfra fra Jackson Hole. Ja, altså jeg vil da sige, jeg vil da måske godt begynde at stikke fødderne ind i rentemarkedet på de her niveauer her. Fordi jeg tror, vi får den her afmatning på et eller andet tidspunkt, som du også har et af punkterne der omkring retail-delen, US consumers, der har vist sig nogle enkelte svaghedstegn på den del. Ikke? Og det er måske det første tegn på, at vi begynder at se lidt aftagende vækst. Primært. Men det er jo den dårlige. Det er jo en dårlig anledning til, at renter skal ned. Det er ikke, at forstyrre inflationen. Det er økonomierne bøjer af. Altså noget, vi absolut ikke har priset ind i aktiemarkedet, fordi vi ligger til en blød landing. Det er sådan, jeg hører dig. At du ligger også lidt til min, og det er derfor, jeg begynder at købe grøn energi. Jeg tror, at renter skal ned næste år. Men jeg tror ikke, det er den gode årsag nødvendigvis. Det er meget værdigt, så ja, og det er netop derfor, jeg tager med og siger, er der noget, der tyder på, at det ikke er en blød landing lige nu? Nej, det er det ikke. Du kan se på jobtallene, og jobtallene er lige med forbrugeren, og forbrugeren er stærk, så er den amerikanske økonomi stærk. Jeg begynder bare at sidde lidt. Altså, jeg ved godt, at USA er en ø, men altså, jeg synes godt nok med Kina og Europa på vej ned i det her vækstgear. Altså, kunne der ikke være det der? Altså, når vi har dejlige aktiemarkeder og en relativt stærk økonomisk vækst, så har vi altså synkron opsving rundt omkring i verden. Vi har USA, der er lidt følsom, ikke? Fordi at vi er ved at brænde varm, og vi afhænger af en forbruger, som jo begynder at blive påvirket af, at der bliver pillet likviditet ud af markedet, og lånemulighederne begynder at lave en lille bitte smule tør. Ikke? Altså, fair enough, det er blød landing, men kunne vi ikke advare lidt imod det? Og det er vel også derfor, jeg har taget det punkt her med, at ser man det nogen steder blandt handlerne, eller er det bare dig og mig, Bo, der sidder og snakker om det, eller måske primært mig, du er jo ikke så negativ, som jeg er. Du ser jo, bankerne stiger ikke på de her stigende renter. Ja. Altså, og de mindre amerikanske banker, de er ved at være tilbage på marsbunden. Altså, du ved, der hvor det skete, ikke? Altså, du ved, nu begynder der også at være en risiko for, at det kan komme som noget udefrakommende stød, fordi at vi rent faktisk igen er tilbage på nogle rigtig høje renteniveauer, hvor de her de banker, de er presset, og de har altså kun fået 4 måneder så til at tilpasse deres balancer til, til den samme situation, som der var i foråret, da de renter her var høje, ikke? Altså, du ved. Så der er jo nogle advarselssignaler derude om, at der ikke er alle, der mener, at blød landing skal være hovedscenariet så meget, som aktiemarkedet mener. Men lad os bare slå fast, det er det lige nu. Det er renterne, der potentielt nok kommer til at genere på den korte bane, hvis Jackson Hole ikke får stoppet, du kan sige, den her opadgående trend. Og jeg synes ikke,
Kan det ske på den korte bane? Ja, det kan det sagtens, fordi jeg synes, der er skruet, er virkelig skruet op til, at han skal være Hawkins. Alle forventningerne ligger til den side, ikke? Og det har jeg egentlig ikke forventninger om, han er. Altså, nej, man kan sige, at nogle af de preskonferencer, der har været efter fedtmøderne, har han jo vist sig at være lidt mere dovis end de øvrige fedtmøderne. Ja. Og nu er det jo kun ham, der skal holde tale i dag, så det kan godt være, at han trækker lidt til den side. Og det er jo netop derfor, at jeg måske har de forventninger, fordi han trækker lidt til den side, for der er ingen tvivl om, at ugen, og hvorfor vi har indbygget de her forventninger, det er jo fordi nogle af hans løjtnant, eller hvad vi nu skal kalde dem, har jo været ude og indikere, at vi er not done yet. Det er virkelig higher for longer, også langt ind i 24, ikke? Og nu må vi jo se, om han følger tråd på den, eller om han måske gør lidt, som vi har set på de andre møder, ikke? Altså, ønsker at tage brødren en lille bitte smule af det her, fordi han de trods alt jo har set en effekt. Altså, du ved, de finansielle konditioner er jo blevet en smule værre her i, eller du ved, er blevet forværret, ikke? De var blevet alt for stærke ind i, altså efter sommeren, det er vi jo slet ingen tvivl om, ikke? Aktiemarkedet, en kanonhøj boligmarked, var begyndt at stige igen, og renterne var begyndt at falde, ikke? Det var nok lige rigeligt, men vi har fået taget noget af brødren af den der del, ikke? Ja. Yes, jamen, og så har jeg stillet spørgsmål, hvorfor er Tinas død ikke en større trussel? Hvis I husker Tina, så er det heldigvis ikke nogen person. Det er, there is no alternative. Hold kæft, hvor er det alternativt nu, ikke? Altså, du ved, aktier er prissat til cirka 5% i afkast på den lange bane, hvis man bruger PE-multiplen, og faktisk viser det sig, at den passer faktisk meget godt med det forventede afkast. Du ved, at når man har PE20, så har man 5% i afkast. Selvfølgelig kan vokse aktier, og det burde sætte det nedad, men historisk har det faktisk vist sig, at det måleinstrument faktisk er rimeligt til at forudsige i lange perioder, hvad dit afkast skal være. Og du har det samme på obligationsmarkedet. Du har en smule højere i ikke i credit grade, altså stabile selskaber, ikke? Altså du ved, der er langt mindre volatilitet, ikke? Så mit spørgsmål er, hvorfor har det ikke været større, altså hvorfor er det endnu ikke trukket mere ned i aktiemarkedet? Spørgsmålet kan jo være, om det kommer. Er der for meget likviditet derude stadig, ikke? Er der for meget momentum? Altså, jeg stiller spørgsmålet til dig, Bo, fordi jeg ved det ikke svaret her. Jeg tror helt klart, at det er momentum, som har drevet det her. Folk er simpelthen bare bange for at gå ud af aktiemarkedet, fordi at vi har set den her store optur her. De er bange for at stille sig på sidelinjen for tidligt. Men jeg tror, hvis vi får noget stigende volatilitet, og det plejer vi jo at gøre hen over efteråret, så tror jeg, der vil være en trafik ud af aktier over i obligationsmarkedet. Det vil være meget naturligt med det afkast, du kan skaffe på obligationer lige for øjeblikket. Så jeg tror, det er momentum lige for øjeblikket. Jeg tror ikke, det er så meget likviditet, som driver det. Fordi det er jo stadigvæk meget likviditet. Vi er i gang med at pille likviditet ud, men der svømmer vel stadigvæk i USA cirka 7 trillioner rundt, som centralbankerne har sendt ud af resten af verden. Ikke? Altså, der er ingen tvivl om, at det er det, der har overrasket, hvorfor renterne ikke har større effekt. Det er jo fordi, vi jo slet ikke, altså, de er i gang med at trække likviditet tilbage, men der er jo ikke likviditet. Altså, det viser sig jo selv de mest håbløse tilfælde af virksomheder, som aldrig burde kunne låne penge. De får det sgu lige i Man kan jo sige, at et af de steder, hvor du normalt ser effekten af rentestigninger sådan relativt hurtigt, det er jo boligmarkedet. Problemet i USA, det er, at der bliver stort set ikke udbudt nogen nye boliger til salg, fordi folk de vil ikke konvertere ned for de lån på 2-3%, de har fået op og skal købe den nye bolig, og så finansiere det til et eller andet sted omkring 6-7% i stedet for. Så der er sådan en indlåsningseffekt der, som gør, at boligmarkedet ikke reagerer på renterne på samme måde, som vi for eksempel vil se det i Danmark og Europa. Ja. Og så er vi jo faktisk også på en meget, meget lavt tal. Og der er nogen, der siger, at det kan simpelthen ikke strukturelt ikke ligge lavere i USA. Altså færdig. Omkring de her 4 millioner færdig. Det, du kunne næsten tage 20% af renterne, men det kan ikke ligge lavere, det ved jeg godt. Det passer ikke, men du ved, så det er jo måske det forkerte sted at kigge hen. Og der er slet ingen tvivl om, at blød landing bør stadigvæk være hovedscenariet i USA. Jeg argumenterer ikke imod det med den momentum, der er i arbejdsmarkedet lige nu. Men der er altså tegn på, at man godt kan diskutere den her bløde landing. Hvis man begynder at diskutere den bløde landing i kombination med, at vi også diskuterer om renterne måske endda skal en lille bitte smule højere, end vi ligger her. Ikke? Altså, du ved, så er det altså gift ind, og det er jo, og specielt på grund af Tina, ikke? Altså, du ved, hvis der først kommer volatilitet ind i markedet, så forsvinder der jo en stor del af købergruppen ud af amerikanske aktier, som er lavvolatilitets hedgefonde. De er bare inde i perioder, hvor der ingen volatilitet er, den har jo været forsvundet helt ud.
Og så de går bare ud igen. Det er ikke et spørgsmål om, du ved, optimisme eller realøkonomi. Det er bare, når der laver erhvervsvolatilitet, så er de inde, og det ikke er, så er de ude. Altså, du ved, og der er jo tegn på, at det kan stige her. Ikke? Og, ligesom, og jeg ved godt, jeg lyder som en... som en broken record, men det er bare lige forståelsen af det her, hvorfor vi snakker så meget omkring de her renter. Det er jo det her med, at det er et fikspunkt for alle, hvad nu det hedder, for alle risikoaktiver rundt omkring i hele verden, men jo især deltid af aktier. Ikke? Og du ved, når vi har det her 4,23, og vi har den her prissætning på de amerikanske aktier, der er omkring 5%, altså en PE omkring 20, jamen, det holder ikke det her. Altså, du ved, altså, det har ikke skabt større rentestigninger her til, har skabt lidt kursfald, men det har ikke skabt større kursfald, og det er jo egentlig også fair nok. Men det er jo fordi, at vi stadigvæk ikke er helt sikre på, om vi ikke skal ned i 24, ikke? Og vi stadigvæk holder os til den her bløde landing, og det er også fair nok. Men bare forståelse for, at du ved, at det holder ikke. Altså, du ved, at det her billede, så holder det ikke. Altså, så skal aktier længere ned. Altså, du ved, det er en risikopræmie på 0,8% i en slutcyklus. Holder ikke. Altså, færdig. Så skal vi skrive lærebøgerne om i økonomi, og jeg synes, hver gang vi har været ude at sige, at nu skal vi da skrive de lærebøger om, ikke? Så lærer verden os, altså, det skal vi ikke. Langt sejt træk, det er ikke i morgen eller i overmorgen, men så vi skal snart til at se på en eller anden måde, at der er noget, der peger på, at higher for longer ikke er lige så højt, som det er lige nu. Og det ikke er lige så langt, som det marked begynder at prise ind, fordi ellers så skal der ske noget med risikoaktiver. Aktier er desværre en del af risikoaktiver, ikke? Og så det sidste punkt jo, som også viser vel, at det er det der temaet, ikke? Det var jo, at nu tog jeg den her med, at jeg har sendt den her til dig, så den er skrevet onsdag morgen, hvor markedet lå til at skulle vokse 2% op på Nvidias regnskab, ikke? Og du ved, jeg skrev den her, fordi at fuck, hvor jeg hader et aktiemarked, som ikke kan forklares. Altså, fordi Nvidia er så klokkeklar, en så enestående vinder, 90% af det her GPU-marked, og det her AI-marked, som jo har drevet meget af det her marked. Vi er i begyndelsen, hvor vi investerer i skovle og hakker, og det vil sige Microsoft, de skal bare kæmpe investere, fordi i tilfælde af, at deres produkter måske begynder at sælge lidt hurtigere, end de har forventet, så skal de have røve med at have datakapaciteten til. Og Nvidia er bare den største vinder på det, uden tvivl. Ikke? Der er ingen i nærheden af dem, ikke? Der er ingen af de andre chipproducenter. Ikke? Og derfor skrev jeg det her punkt, ikke, at sige, jamen det var fint nok, at alle var blevet enige om, at finite og stærk, så skulle markederne videre op, og jeg sagde, fair enough, det er vi så enige om, jeg kan forklare, den underliggende, det var dem, der startede den sidste optog, det giver sagt ikke nogen mening, ud fra en generel økonomisk betragtning, fordi det er så enestående en virksomhed, så klar en vinder her i starten af det her, og hvad vi måske skal vente et par år på, før der dukker nogle yderligere vinder op, og derfor var jeg jo egentlig glad for at se, hvad markedet gjorde på dagen, ikke? Altså, du ved, rettede fokus tilbage, jeg sagde, at Nvidia skal op. Ja, den synes jeg, der måske steg for lidt, men jeg ved godt, at nu diskuterer vi også, at de her store datacenter, eller de store hyperscalers, de måske selv skal til at udvikle de her chips, fordi det her marked, det er ved at blive så stort. Altså, du ved, de kan sgu ikke være afhængige af Nvidia. Det ligger, ja, lægge sin fremtid hos Nvidia, som bare kan bestemme pris, hvis de ikke gør noget. Så den diskussion kom ind, men nok om det. Nvidia burde stige på det her. Det var igen en guidance af den anden verden. Og vi har sådan en størrelse selskab, som ligger så langt foran analytikernes forventninger, som er blevet skruet helt sindssygt i vejret. Ikke? Men det skal altså ikke ramme resten af markedet. Det kunne jeg faktisk godt lide. Altså, det gjorde mig lidt mere tryg ved aktiemarkedet, at vi ikke fik den her reaktion. Ikke? Ja. Men faktum er, det virker som om, at momentum er ved at gå ud. Fordi hvis det der, det er ikke holdt. Paul er sidste chance i dag. Lad os tage diskussionen for næste fredag, i stedet for at sidde og prøve at kloge os på det. Men vi tror jo sådan set ikke, han får vendt det her billede ud. Men der kan muligvis være lidt relief i et par dage på, at du ved, han ikke er helt så hårdt, som der er blevet presset ind. Men det er higher for longer. Og det er det her. Og så som du selv sagde, to ved en meget, meget væsentlig næste uge for Europa, ikke? Og måske også europæiske aktiver, fordi vi, jeg vil sige, vi på de europæiske aktiemarked ikke været nogen drøm, amerikanske aktier bedre, men vi har jo slet ikke taget stilling til det her med, at Tyskland er fuldstændig på vej i dørken, og muligvis trækker resten af Europa med ned, ikke? Og der bliver de her inflationstal jo vel rigtig, rigtig væsentlige. De skal jo for fanden snart begynde at bøje af hos vores økonomiske vækstbøjer og sådan, ikke? Eller så har vi vel et problem, ja, der skal, som vi skal...
Eller skal de til at have en diskussion omkring, de tror på Filsbuen stadigvæk, eller hvad? Omskrive lærebøgerne, det er altid en god idé. Og... Så der er en kommentar her. Tina lever. Statsgælden er uhubler og har høj, så renterne kan sagtens gå højere, man skal have realaktiv. Jamen det er jo egentlig fair enough point. Du ved, den her tanke med, at du skal have nogle inflationssikrede aktiver, og dermed statsgæld er bare ikke interessant, fordi den kan gå højere. Det er vi jo sådan set enige om. Det er det der problem lige nu. At folk, at der ikke er bid ind i obligationsmarkedet, selvom der er nogle rimelige flow derinde, men der er sgu ikke bid på de her priser. Altså, de begynder ikke at presse sig ned. Det må være en frygt for det her. Og det er jo det, som læseren her han siger. Og så siger man, jamen så skal man jo have aktier. Fordi hvis det er inflationen, der driver det her op, ikke, så skal man jo have noget, der kan vokse sammen med inflationsmarkedet. Så det er egentlig et fuldstændig valid point. Jeg synes bare ikke, vi kan kalde den Tina. Altså 0 og 7% afkast i aktier. 0 i obligationsmarkedet. Det er der er no alternative. Ja. Jeg håber på, at der kommer lidt en diskussion på Jackson Hole. Nu både Lagarde og Paul skal jo på. Men en diskussion af, hvornår er statsgælden holdbar, hvornår er den uholdbar. Altså, vi har set Japan, hvad har de? 300% af BNP i statsgæld. Vi lægger over 100 i USA, men tættere på 100 end 150, ikke? Og Europa måske endda lidt lavere. Altså, diskussionen af, hvornår er grænsen nået, den synes jeg, den kunne være yderst relevant at få frem i løse. Men er det ikke for politisk? Jo, det kan godt være, men man kan jo godt lave nogle modelberegninger, som måske peger i den ene eller den anden retning. Ja, det kan man jo altid. Men vi tager sgu Larsens punkt til os her. Det er sgu et fair point, at det er derfor, at du ved, aktiemarkedet stadig ikke kan være bidt. Altså, hvis man tror på, at inflationen er ved at stikke af, der ligger jeg nok ikke. Og derfor synes jeg faktisk, at og grunden til det er, at ja, inflationen er ved at stikke af i Europa, men det ser ikke ud til at være det i USA og resten af verden. Vi får noget deflationær. Den er nok lidt mere stikket på grund af arbejdsmarkedet, og det kan hurtigt vende. Og derfor er jeg ikke til, at nødvendigvis at realaktiver eller aktier, som er jo inflationskorrigeret, nødvendigvis. Der er jeg mere til, at der er det her fikspunkt på renten. Når den er så alternativ høj. Hvad fanden var det, jeg vil sige? Kan du hjælpe mig videre? Nej. At volatilitet er så skræmmende. Altså, du ved, volatilitet er en størrelse, hvor realaktiverne har så meget større volatilitet end en obligationer, og volatilitet er den værste fjende af investorer. Ikke så meget om, du ved, hvad man tror om inflation, når man har realaktiver, der vokser med det. Altså, det er jo, det er så latterligt et begreb, det er så latterligt en tanke, at volatilitet er, hvorfor man snakker om sådan et eller andet. Det er bare udsving for helvede, men det er så kæmpe en fjende af at du kan sige risikoaktiver eller realaktiver, at den ligger jeg mere til, at det her rentevolatilitet skal føde over i aktiemarkedet, og trods alt er volatiliteten jo cirka det halve i kreditobligationer af høj kvalitet end af aktiemarkedet, og de giver højere afkast lige nu. Altså du ved sådan, ikke inflationskorrigeret, fordi det vokser jo ikke, men det er selvfølgelig, fordi jeg ikke ligger til, at inflationen, at den er på vej til at stikke af, den er bare lidt mere sticky, og derfor skal vi have renter higher for longer, indtil vi ikke skal have det mere, hvor de her renter for higher for longer nok var lidt hårdere ved økonomien, end vi havde gået og regnet med. Så jeg køber argumentet, det er ikke min investeringstese. Hvad med dig, Bo? Der er nok enig med dig. Altså en ting, som vi måske også skal til at tage i betragtning, som ikke bliver diskuteret så meget i finansielle markeder, det er jo hele demografien. Altså, der bliver jo et rigtig, rigtig stort dræn på antallet af folk, der er i job over de kommende år. Og hvis du dræner arbejdsmarkedet på den måde, så kan det godt være, at du får aftagende vækst, men du får ikke en faldende eller en stigende ledighed, fordi folk de ryger simpelthen ud af arbejdsmarkedet på pension. Så der kommer nogle uhensigtsmæssigheder der, som centralbankerne også skal til at forholde sig til. Så du gav Lars ret. Du vil aldrig give mig ret, Bo. Og der er mit svar bare, AI. Har du ikke set de første artikler om, du ved, at nu er der ved at opstå en arbejdsklasse i USA, hvor de har 4 jobs? Nej. De har 4 fuldtidsjob. AI kan,
kan klare de tre af jobsene for dem, ikke? Sådan, du ved, Okay. specielt dem, der sidder og skriver meget og sidder og koder og sådan nogle ting. Der vil opstå sådan en klasse og derude, hvor hvis de vil, så er AI stærk nok til, at de kan have fire jobs. Så der ved jeg ikke, om jeg er helt enig med dig. Nej, men det kan godt være, at teknologisk udvikling, den det føles som om, jeg har det i dag. Nej, til jeg kan få en AI til at køre med næste event. Nej, men det er fuldstændig valid punkt, og jeg kan godt købe det. At det er muligvis derfor, at aktier er lidt mere bid, på trods af at renterne, de burde have skabt noget mere, lidt mere ravage i aktiemarkedet. Så det vi køber punktet. Jeg er ikke enig, men det betyder jo ikke, at det ikke er, at det kan absolut være det rigtige punkt. Jeg tror, det var det spørgsmål. Må du og lytteren have en god weekend på? Ja, i lige måde, tak.